Hvad sker der? Ved I hvad, vi gør det på min måde. Vi skal i dag lave en vietnamesisk kyllingebowl. Jeg er fra Vietnam faktisk, så jeg synes faktisk, at det er mega oplagt. Nu kan jeg lige prøve at vise jer, hvad vi fik faktisk. Den anden dag, da det var, så kom de jo i den her boks her. Så kom der nogle køleelementer, sådan det der. Og så selvfølgelig kommer der i her. Og det nemme er ved her, der er jo alle mulige ting, du skal bruge. Jeg har jo selvfølgelig lagt A klar. A, det er fordi, at man kan nemlig se her, det er den, vi skal lave, så vietnamesisk kyllingebowl. Så vi går over, henter vi en pose. A, der har aldrig været så mange ting i mit køleskab, så vi tænder A her. Jeg ved ikke, om vi skal have mere, fordi der er nemlig også nogle andre små ting. Der er for eksempel noget kylling. Jeg ved ikke, om det er til det her. Der er noget finkrevet ost. Der er noget yoghurt. Der er noget, det er en pizzadej. Der er noget ost her. Der er noget oksekød. Jeg ved bare ikke, om jeg skal bruge noget af det der. Men lad os lige bare. Fordi jeg har da sgu ikke noget med pizza her. Det er først en gang i næste uge, vist. Af hvad jeg sådan lige kan huske. Så lad os lige bare, hvad det er. Det er vietnamesisk kyllingebowl, vi skal have. Jeg laver, Blank han ligger jo som sagt. Han skulle faktisk have været med og lave mad på stream. Men han har tømmermænd. Han har været ude at drikke hele dagen i går. Så der er to gulerødder. These nuts. Der er kanin, mere kaninfoder. Der er noget ris. Ingefær. Hvidløgsbrød. Eller ikke hvidløgsbrød. Hvidløg. Så kan man lige tjekke af her med sin, hvad hedder det nu, opskrift. Satan ned med lang tid siden, jeg har lavet noget med opskrift. Men vi har chilien her. Vi har ingefær. Vi har lime. Vildris, nuts, gulerødder. Blandet salat. Mynte. Asiatisk mayo. Så vi skal have kyllingebryst. Og det er cirka. Så vi skal bruge et kyllingebryst selvfølgelig. Så det er så, hvor er kylling? Kylling. 300 gram. Så der er en kylling her. Det er altså alligevel, det er sgu rimelig. Så kylling der, okay. Så kan man ligesom, kan man se om bagved, så kan man se kalorier. Man kan se, hvordan man skal lave retten. Der er selvfølgelig ikke nogen grund til at gøre det i en gryde, når det er, vi har en riskoger. Så jeg har en riskoger. Og hvor meget ris skal vi have? Vi skal jo lave til to mand, vi skal også lave til Blankovic. 150 gram. Ja, der er 150 gram her. Hvilken asiat har ikke en riskoger, lige præcis. Det er meget, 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 meget vigtigt at rense sin ris. Fordi der er alle mulige gylde og sådan noget. Ikke gylde, men hvad hedder det? Tilsætningsstoffer, man lige skal. I kan prøve at se, vandet det er helt grumt. Så man skal lige skylde det, indtil det er helt klart. Det ved jeg ikke, om jeres mor har lært det, eller om I har lært det i hjemmekundskab. Har man egentlig stadig hjemmekundskab? Så er vi i gang med at lave ris. Så skal vi ikke stå og koge alt muligt lige noget andet. Så skal vi presse eller hakke hvidløg fint. Riv ingefær fint. Det er faktisk rigtig avanceret, det her, synes jeg. Pres eller hak hvidløg fint. Så vi skal hælde et skær. Jeg har skærbart her. Så der er lige andet der. Ej, det er sgu ikke ret fint det her, hva'? Det vil jeg sige er rimelig fint hakket. Det er godt hakket. Så skal vi rive ingefær uskrællet. Så rive ingefær. Er vi enige om, det her det er ingefær? Løgsaften er klistret. Nå for fanden. Hvad så, Molly? Ja, jeg kan sgu godt lide køkkenet her, ikke? Sådan er det, når man bor ude. Det er ikke alt det der takeaway her. Der er ikke noget i den her verden, jeg ikke kan. Altså, hvorfor fanden er det også en stor løg, jeg har? Vi skal lige have pause. 20-30 minutter tager det her at lave. Umuligt, det tager 20 minutter for mig, det her. Hvad er din to-go-ret? Jeg har faktisk ikke rigtig nogen to-go-ret. Hvad sker der? Min riskoger går amok. Det ligner spær. Har klattet her. Hvad fuck har... Ej, fy for fanden, mand. Hvad fuck? Det ligner da godt nok noget andet. Det burde der ikke være. Altså, jeg... Hallo. I skal ikke sidde og fortælle mig, hvordan jeg skal lave ris. Jeg gør åbenbart min risiko opstemt. Jeg gør åbenbart min risiko opstemt. Den ser altså ikke så lækker ud. Det ligner altså ikke noget, min mor laver det her. Og hvor fanden i helvede på billedet er det der overhovedet? Nå, det er marinade for helvede. Det er til kyllingen. Nå, nu giver det mening. Nå, det er marinaden. Nå, jeg tænkte lige, hvorfor ser det her ikke så spiseligt ud? Skyl salat under noget koldt vand. Ja, i dørslag først. Riv gulerødder. Og jeg tænker, vi tager den der. Så holder man rivejern sådan her. Jeps, det var en gulerød. Hak mynte groft. Jamen for helvede. Okay, men så gør vi det. Vi gør det. Altså, skal jeg stælke noget med? Skal jeg også tage det der med? Er det hele lortet? Det må det være. Jeg har aldrig nogensinde, altså min vildeste fantasi, tænkt, at jeg skulle købe mynte. Og så skal vi tilsætte et skvat limesaft og en smule olivenolie krydret med nips, salt og peber. Olivenolie behøver vi ikke. Det er lige meget underlige kalorier. Opvarm olivenolie. Okay, nu kommer der noget, der bliver rigtig sjovt nu. Der står opvarm olivenolie i en stor stegepande på middel
høj varme. Steg kylling i 4-5 minutter eller indtil brunet gennemstegt. Og krydder med nip salt. Tilsæt marinade. Tilsæt marinade og resterende gulerødder. Resterende gulerødder? Jeg har sgu ikke flere gulerødder. Vi steger bare. Ja, prøv at se også, hvad der står her. Drys med peanuts og resterende mynte og chili. Ja, den chili, som der ligger i den der. Ved I hvad, vi gør det på min måde. Der skal selvfølgelig lidt tonsesteg i, så jeg tror ikke, den skal vinde. Jeg tror bare, vi steger. Ja, vi steger bare kyllingen, og så ser vi. Så putter vi det der i, så bliver det vendt nede i det der varme der. Nu gør vi det lige på tonsemetoden. Altså, nu når man laver mad, så skal man også selv gøre det med sit eget lille touch. Så er man nødt til at gøre det med lidt charme, man er nødt til at gøre det med lidt ildesjæl. Og det er det, vi gør lige nu, og så bliver det rigtig lækkert. Altså sin egen personlighed med ned i maden. Det skal I også huske, når I laver mad. Husk altid jer selv i jeres madlavning. Maden den afspejler tit dig som person. Det er jo ikke sådan nogle løse ris, det er jo gode ris, ikke? Hey, okay. Steg kylling til brunet og til tøjet. Yes, det gør vi. Steg kylling, det ved jeg godt, hvordan man gør. Det kan jeg godt med. Okay, jeg skal gennemstege det hele, før jeg putter det her i marinaden. Jeg tror alligevel, det bliver en stærk marinade, det her. Ikke gennemstege det, før det kommer i. Bare giv det et stegeskorpe, det tilbereder. Okay. Der er den asiatiske mayo. Der er mynten der. Vi har nuts her. Ja, det er rigtig nok mel. Men lige nu der har vi gjort... Nu lige gør jeg bare lige sådan en ordentlig flade nu. Altså, jeg har den på 6. Den kører bare mel. Den er stadig ro. Så laver du mad i rød op. Hvorfor vi laver mad nu? Fordi klokken er 1, og det er frokost, og vi kan gøre... Altså, jeg tænkte, det var på grund af, at jeg også skal streame. Ellers så laver jeg det normalt om aftenen jo, så det er fordi, jeg også skal streame. Så kunne jeg... Og så jeg vidste, at min roomie, han skulle have været i byen, så kan jeg lave varm mad, når han står op til... Så der er lækker mad af tømmermandsmad. Synes I, jeg skal putte det nu i det stage af kylling, jeg er i? Synes I, jeg skal putte det i? Nej, kylling er ikke færdig. Det kan jeg se med det, lige med det blå øje. Der går lige lidt mere endnu. Okay, det dufter rigtig asiatisk nu. Holy shit, det dufter. Holy moly, det dufter af Vietnam. Det dufter af min mors køkken nu. Oh, nej, hvor er det lækkert. Det er ikke så meget. Det skal lige kose ind. Det er en stærk marinade, det kan jeg lige så godt sige. Men vi er to stærke mand. Du kan ikke vokse, det er det eneste, som du ikke kan. Det er true. Vokseværk, det er ikke noget, jeg lige det siger mig er en god godt talent, vil jeg sige. Alt andet, rigtig godt. Altså, der står jo faktisk rigtigt, det er en bowl, ikke? Men det er meget, hvis det er ligegyldigt. Det her, det vil jeg aldrig nogensinde have kunne lave uden en opskrift. Jeg vil heller aldrig nogensinde magte. Det er også, hvis man heller ikke magter at købe alle mulige forskellige ingredienser eller sådan noget, så er det sgu meget nemmere det her. Hvad med fodbold? Fodbold, det kan jeg også. Det er altså sådan, du ved, jeg er sådan, du ved, mig og Blank, vi er sådan typen, vi gider ikke at købe alle mulige ingredienser, for så bliver det sådan noget, så bliver det for gammel, og så bliver det alt muligt dit. Så det her, det er sgu meget nemmere, synes jeg. Ej, hvor er jeg fucking god til at lave mad, mand. Det er jo helt vildt. Det står selvfølgelig normalt en bowl, ikke, men altså, her. Jeg tager lidt ris. Risen er fin nok. Den har smag. Bro, det er det bedste aftensmad, vi har fået. Ja, altså, sådan nogle gange, vi har aldrig spist noget, der er så godt. Det er jo de der thai-kyls i en advanced version. Ja, det er bare bestøvet ud af dem her. Det er lidt det. Så det er ikke nok god nok. Altså, der stod kun, at man skulle bruge en halv chili. Jeg tænkte bare, fuck, at jeg kan gøre lige stærk mad. Ja, ja. Så var sådan, okay, fint, så tager jeg bare en hel lige. En kylling er også god. Ja, men jeg troede lige i starten, jeg tænkte, at fuck, at det kunne klare mig en nade. Men Den gør det. Åh, det smager godt, det der. Hvad er det for forlår? Woo! Det skal jeg fandme have en pølse magt på. Ej, det er godt. Du kan bare tage det over nu. Ja. Åh, jeg har tørt den op. Aha. Så husk alle sammen udtegn HelloFresh. Vi kommer lige over med screenen. Ej, det er godt. Nej, det er godt.